og hvor jeg trækker op i barn. Og barn, det er et styr, hvis I nu ikke vidste det. Men altså, I skal ligesom gøre det på samme tid. Ikke sådan her. Og det er et andet træk. I skal ligesom hoppe højt også. Jeg kan godt bare lige hjælpe lidt. Og det vil jeg gerne vise. Næsten ligesom et hop. I skal bare først komme op på baghjulet, og så op. Sådan. Jeg skal huske at hoppe rigtig højt. Fejler du ikke? Ja. Nej, ja. Hej, det var igen. Og nu vil jeg lære jer en 180. Når jeg skal lave en 180, så skal I hoppe rigtig højt. Og I skal også svinge rigtig hurtigt rundt på skuldrene. Og nu vil jeg gerne vise jer. Hej, jeg vil gerne vise jer at lave, eller jeg vil gerne lære jer at lave en 180 til 180. Og som Johannes også har sagt, er det 180 grader den vej. Og man skal ligesom svinge rigtig hurtigt rundt på skuldrene. Den første gang, men den anden gang skal I ligesom svinge endnu hurtigere rundt. Fordi det er lidt svært at stå baglæns og lave det. Og det vil jeg gerne vise. Og I skal samtidig hoppe højt.